Ja, vi er så kommet til Hockenheim nu, og der er stemning for alle penge. Det er så vores lejr. Der er hygge for alle penge. Haibo Mix, ekstra halvtag over vores tag. Vejret er ikke så godt her i Tyskland, som det er andre steder. Vejret er for eksempel ikke så godt. Og så har vi også lige musik. Ding. Det er alt det bedste fra det tyske musikalske bibliotek.